Jeg har svindlet for 500.000 danske kroner. Men det er bare ikke mig, der svindler. Min identitet den er nemlig blevet stjålet. Mit navn er Thomas Bull, og for 8 måneder siden fik jeg stjålet og misbrugt min identitet. Jeg får ca. 20 opkald om dagen, sammen med trusler af folk, hvor der er nogen, der har sagt, at de kommer til at mig. Indtil videre, hvad jeg har fået fortalt, så er det cirka over 500.000, der er blevet svindlet for. Min Facebook bliver hacket, og på min Facebook ligger der en video af mit ansigt ved siden af min sygesikringsbevis og mit kørekort. Jeg er i gang med at sælge et skin, som er en visuel udsmykning af dit våben i Counter-Strike. Det er et rimelig stort marked, altså der bliver købt og solgt for over millioner hver dag. Jeg sætter min kniv til salg på Facebook, så går der ikke så lang tid, før der er en, der hedder Jonas, der kontakter mig. Lige da jeg sender mit skin, bliver min Facebook-profil hacket, så jeg kan slet ikke komme ind på den igen. Jeg har så ikke fået mine penge, og Jonas han fordufter så. Lige nu er jeg i gang med at finde min gamle profil, som er blevet hacket. Mit navn er der stadigvæk, men det eneste, han har ændret, det er rigtigt, det er billedet. Det er jo ikke særlig fedt, at der er en anden, der kan udgive sig for at være mig, jo. Hver gang den her gerningsmand han skal handle med andre for at vinde deres trust, så bruger han jo som sagt en video af mig, hvor der er sygesikring og kørekort, som så får dem overbevist om, at ham kan vi godt handle med, hvilket gør, at han kan komme op på det her 500.000 beløb af scams. Samtidig med, at han sender den her video til andre, så er der lige pludselig der flere, der har den. Der er så en dag, hvor der er så 6 drenge, der møder op på min adresse, hvor jeg så finder ud af, at de gerne vil tæske mig. Selve tanken om, at der er nogen, der tager det så langt og kommer hen til mit hus, det er lidt skræmmende at tænke på. Så går jeg så op for mig efter den dag der, at nu skal der til at gøres noget ved det, men problemet er, at jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skal starte henne. Her for en uge siden, der har jeg så fået en bøde fra politiet, hvor der er nogen, der har misbrugt min identitet. At der er nogen, der kan bruge mit sygesikringsbevis på at tage deres bøde og give den til mig. Det er lidt frustrerende, at der er andre, der bruger min identitet. Fordi altså, jeg er jo ikke mig længere, og man føler sig lidt nøgen, når der er andre, der har mulighed for at være dig. Jeg har en frygt omkring, at folk misbruger den enten til at tage kviklån i mit navn, hvis det ender så langt, at jeg måske kan få en plet på straffeattesten. Altså, det vil være noget røv. Altså, jeg har også været den op og vendt et par gange omkring, hvad sker der, hvis jeg faktisk skal betale alle de her penge tilbage? Så er jo sådan, hen i min fremtid lidt fucked for mig selv, hvad jeg mener. Altså, jeg ved, at jeg har ikke gjort noget forkert. Min håb, det er jo selvfølgelig, at folk stopper med at misbruge min identitet, så jeg bare kan være mig selv igen.